Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sandal fra Billy B. Her er vi fat i en helt klassisk model, meget enkel og flot, lavet i sort glat skind med lyse stikninger, som er ret kendetegnende fra Billy B. Den her model har en lille hæl, skinbelagt hæl, der ligner en træhæl, og så er der ellers fast hælkap, så den sidder altså rigtig, rigtig godt om foden, og så lige en lille ankelrem her på. Meget elegant. Foran tre remme, der rummer rigtig godt i bredden her, så de lukker forfoden flot ind. Bløde, fleksible såler. Alt i alt super enkel sandal og lækkert skind i det hele. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.